Jamen, for os er det jo en fantastisk aften. Super holdpræstation. Og jeg synes egentlig et eller andet sted, vi vinder fortjent. Vi har sat os for inden kampen, og se om vi kunne få nogle kontrachancer. Det synes jeg lykkes godt. Og prøve at spille rundt om dem. Det synes jeg også lykkes i perioder. Og alt i alt en fantastisk sejr for OB. Jamen altså, det gør jo, at jeg synes, vi arbejder rigtig hårdt. Vi går unødigt og disciplineret til værks. Og så synes jeg, hvis man tæller op over kampen, så har vi flere chancer end Krakow. Og på den måde vil jeg udlægge det som om, at det er derfor, det er fortjent. Men det er klart, at målene er jo væsentlige, og det eneste tidspunkt, hvor jeg synes, Krakow var færdig, det er fra 5 minutter ind i anden halvleg til efter et kvarter. 20 minutter måske, hvor de har et tryk på os, og jo må vi også erkende, har nogle chancer, men jeg synes, vi har nogen, der er mindst lige så store, og vi har flere af dem. Nej, det var det ikke. Det synes jeg sådan set stadigvæk, jeg vil sige i dag, hvis jeg skulle sige det. Jeg synes også, at Wisla de viser i perioder, at de er et rigtig godt hold. Men jeg mener, at det her det er en svær hjemmebane, og jeg synes, at de bedste polske hold, de har leveret præstationer på højt niveau også, så det var ikke for at underspille det.